This playlist is based on a huge number of examples of Danish words and expressions and their correct usage. You can watch and listen to this playlist in the background, periodically listening to it from anywhere in the playlist. You will be able to repeat words and expressions in Danish, which helps to better memorize and, of course, use in your life. These are useful and frequently used combinations. To worry about in Danish is at bekymre sig om. At bekymre sig om. For example, I see you're really worried about it. Jeg kan se, at du virkelig bekymrer dig om det. Jeg kan se, at du virkelig bekymrer dig om det. Why are you so worried about it? Hvorfor er du så bekymret over det? Hvorfor er du så bekymret over det? She isn't worried about it. Hun bekymrer sig ikke om det. Hun bekymrer sig ikke om det. To look forward to in Danish is at se frem til. At se frem til. For example, I look forward to the next lesson. Jeg ser frem til den næste lektion. Jeg ser frem til den næste lektion. I look forward to watching the next video. Jeg ser frem til at se den næste video. Jeg ser frem til at se den næste video. She looks forward to the new song. Hun ser frem til den nye sang. Hun ser frem til den nye sang. To remind someone of something in Danish is at minde nogen om noget. At minde nogen om noget. For example, it reminds me of my first visit to the United States. Det minder mig om mit første besøg i USA. Det minder mig om mit første besøg i USA. This place reminds me of home. Dette sted minder mig om mit hjem. Dette sted minder mig om mit hjem. To succeed in doing something in Danish is at lykkes med at gøre noget. At lykkes med at gøre noget. For example, I succeeded in getting a good mark. Det lykkedes mig at få en god karakter. Det lykkedes mig at få en god karakter. She succeeded in getting a good job. Det lykkedes hende at få et godt job. Det lykkedes hende at få et godt job. He succeeded in passing the test. Det lykkedes ham at bestå testen. Det lykkedes ham at bestå testen. To get rid of something in Danish is at slippe af med noget. At slippe af med noget. For example, I need to get rid of these mistakes. Jeg er nødt til at slippe af med disse fejl. Jeg er nødt til at slippe af med disse fejl. She wants to get rid of this headache. Hun vil gerne slippe af med denne hovedpine. Hun vil gerne slippe af med denne hovedpine. To consist of in Danish is at bestå af. At bestå af. For example, my presentation consists of 10 slides. Min præsentation består af 10 slides. Min præsentation består af 10 slides. This book consists of 10 chapters. Denne bog består af 10 kapitler. Denne bog består af 10 kapitler. The report consists of 2 parts. Rapporten består af 2 dele. Rapporten består af 2 dele. To suffer from in Danish is at lide af. At lide af. For example, she often suffers from headaches.
Hun lider ofte af hovedpine. Hun lider ofte af hovedpine. He suffers from insomnia. Han lider af søvnløshed. Han lider af søvnløshed. Many people suffer from stress at work. Mange mennesker lider af stress på arbejdet. Mange mennesker lider af stress på arbejdet. To hope for in Danish is at håbe på. At håbe på. For example, I hope for the best. Jeg håber på det bedste. Jeg håber på det bedste. I truly hope for your understanding. Jeg håber virkelig på din forståelse. Jeg håber virkelig på din forståelse. We hope for his support. Vi håber på hans støtte. Vi håber på hans støtte. To escape from in Danish is at flygte fra. At flygte fra. For example, he escaped from prison. Han flygtede fra fængslet. Han flygtede fra fængslet. They escaped from the dangerous situation. De flygtede fra den farlige situation. De flygtede fra den farlige situation. The cat escaped from the house. Katten flygtede fra huset. Katten flygtede fra huset. Keen on in Danish is vild med og interesseret i. Vild med og interesseret i. For example, are you keen on hiking in the mountains? Er du vild med at vandre i bjergene? Er du vild med at vandre i bjergene? I'm not keen on going to crowded places. Jeg er ikke vild med at gå til overfyldte steder. Jeg er ikke vild med at gå til overfyldte steder. He's keen on learning new languages. Han er interesseret i at lære nye sprog. Han er interesseret i at lære nye sprog. Proud of in Danish is stolt af. Stolt af. For example, why is she so proud of that old car? Hvorfor er hun så stolt af den gamle bil? Hvorfor er hun så stolt af den gamle bil? I'm proud of how far we've come. Jeg er stolt af, hvor langt vi er nået. Jeg er stolt af, hvor langt vi er nået. They aren't proud of their behavior. De er ikke stolte af deres opførsel. De er ikke stolte af deres opførsel. Excited about in Danish is begejstret for og glæder sig til. Begejstret for og glæder sig til. For example, are you excited about your new project? Er du begejstret for dit nye projekt? Er du begejstret for dit nye projekt? She's not excited about moving again. Hun glæder sig ikke til at flytte igen. Hun glæder sig ikke til at flytte igen. I'm really excited about our holiday. Jeg glæder mig virkelig til vores ferie. Jeg glæder mig virkelig til vores ferie. Crazy about in Danish is vild med og helt tosset med. Vild med og helt tosset med. For example, is she still crazy about that band? Er hun stadig helt tosset med det band? Er hun stadig helt tosset med det band? He's not crazy about spicy food. Han er ikke vild med stærk mad. Han er ikke vild med stærk mad. I'm crazy about old jazz records. Jeg er vild med gamle jazzplader. Jeg er vild med gamle jazzplader. This part is finished.
You can watch and listen to this playlist in the background, periodically listening to it from anywhere in the playlist, repeating words and expressions in Danish, which helps to better memorize and, of course, use in your life.